Den 3. december skal danskerne stemme ja eller nej til at afskaffe retsforbeholdet. Siden danskerne stemte ja til medlemskab af EF i 1972, har EU gradvist fået større og større magt. Men det er ikke hver gang befolkningen er blevet spurgt. I 1986 stemte et knebent flertal for EU-pakken, som blandt andet oprettede det indre marked. I 1992 sagde danskerne nej til Maastricht-traktaten, der skulle give EU en politisk overbygning. Året efter blev traktaten igen sat til afstemning, nu med 4 danske forbehold, herunder retsforbeholdet. Nu blev traktaten godkendt. I 1998 blev Amsterdam-traktaten vedtaget. I den lå princippet om, at de enkelte landes vetoret skulle mindskes. I 2001 blev Nice-traktaten vedtaget. Traktaten fastlagde en central styring i EU og lagde grunden for at udvide EU mod øst. I 2009 trådte Lissabon-traktaten, EU's grundlov, i kraft, vedtaget alene af Folketinget uden folkeafstemning. Lissabon-traktaten er en forfatningstraktat, som fastlægger, hvilke områder EU alene bestemmer over. Det er for eksempel told- og konkurrenceregler, handelspolitik og fiskeri. På andre områder har EU-landene medindflydelse. Det er for eksempel på dele af social- og arbejdsmarkedspolitikken, regionalpolitik og landbrug og kystfiskeri. Endelig er der områder, hvor landene selv bestemmer, for eksempel kultur, sundhed og civil beredskab. I den virkelige verden er det dog vanskeligt at trække en klar grænse mellem, hvor unionen bestemmer og hvor det enkelte medlemsland selv kan lovgive. I Danmark har vi stadig de 4 forbehold, som vi vedtog i 1993. Den fælles valuta, som vi ydermere sagde nej til at tilslutte os ved en afstemning i 2000. Den fælles forsvarspolitik, unionsborgerskabet og retsforbeholdet, som er det, vi skal stemme ja eller nej til at afskaffe den 3. december.